Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersyg i Skanderborg. Jeg sidder her ved min overlukker, og jeg har lyst til at udforske nogle af alle de funktioner, overlukkeren kan. Og på den baggrund, så har jeg valgt at bruge Minikreas Easy T-shirt. Den kan man bøjegrade i mange niveauer, og for at få lov at lege med overlukkeren, så er det rart at have et enkelt grundlag. Jeg har klippet her i en klassisk grå melange jersey, en børnebluse. Og det kan måske lyde lidt kedeligt i en grå melange, men vi putter noget sjov farve på i nogle af de her spændende tråde. Så lad os prøve at få gang i overlockeren. Jeg har klippet her et bagstykke og et forstykke, og nogle strimler, som skal blive til ærmekanter, og en strimmel, der skal blive til halskant. Mønstret er inklusiv sømmerum, husk det nu. Og jeg har også klippet de her lidt rigeligt brede, for jeg ved, at jeg skal lige arbejde lidt med at få en flot rullesøm og sådan noget, så jeg klipper den først helt til, når jeg har lavet rullesøm på ærmekanterne. Men lad os starte med at sy en skuldersøm. Jeg har trådet min overlocker med en elastisk sammensyning. Det vil sige sig, at konverteren her er slået til, og det giver jo den søm, som er meget elastisk, og det her er også en af de her super elastiske sømmer. Jeg synes især også til børnetøj, hvor vi ved, der bliver nogle gange rykket og flået i for at få det her tøj på, jamen der er det vigtigt, at det er nogle gode elastiske sømme. Så der er to nåle og en undergriber. Og jeg syr her den ene skuldersøm. Og husk for øvrigt at have en jersey nål 70 i. Og så kører jeg med en god aspotråd. Og her har vi altså denne her super elastiske overlock, så vi har to nåle, og så kører gribertråden både på ret og på vrang side. Den anden skuldersøm, den syr jeg lige fra ærmet og ind mod halsen. Og det er fordi, jeg vil ikke have syet den hele vejen. Jeg skal lige smutte ud lidt før, fordi vi skal have styr på halskanten senere. Så jeg syr den altså fra ærmesiden og ind mod halsen. Og så her cirka, hvor jeg har 3 cm foran trykfoden, så kører jeg lige ud. Sådan her. Så jeg har afbrudt sømmen her på skuldersømmen. Og det er simpelthen for, at vi kan komme ind og arbejde med at sætte halskanten på. Så vil jeg også godt have lukket den ene sidesøm. Og det er fordi, når vi skal lave rullesøm, så er det rart at kan lave rullesøm forneden og rullesøm på ærmekanterne på én gang, så ikke vi skal stille maskinen frem og tilbage mange gange. Så jeg tager lige og syr den ene sidesøm, bare lige sådan 5 cm op, så jeg har lukket den ene sidesøm. Det er bare lige sådan 5 cm godt og vel. Upti. Sådan at den nu hænger sammen her i den nederste kant. Så ser det sådan ud. Lidt sidesøm, en hel skuldersøm og en skuldersøm, hvor jeg har et åbent gap her ind mod halsen. Så skal vi have gang i noget rullesøm. Så er næste step rullesøm. Og jeg skal have rullesømmet den nederste kant her, og så skal jeg have rullesømmet 2 strimler til ærmeflæserne. Og jeg har jo lige trådet maskinen om, og så lavet mig en prøve. Det er simpelthen altid det vigtigste lige at få lavet en prøve i det rigtige stof. Og her har jeg simpelthen brugt denne her bulkylok, flerfarvede tråd. Det er sådan en filamenttråd, der giver sådan en meget fyldig og elastisk kant, og sjov med de her flerfarvede.
Og så har jeg sat overlockeren til rullesøm, det vil sige, at jeg har min højre nål i. Jeg har den her på rullesøm. Jeg har stadigvæk min konverter aktiveret, så jeg har bulkylokken herover i min undergribertråd. Og så er det tætte sting. Og det der så er, når vi skal lave de her strimler, for at få den flæsede udgave. Jeg sætter lige i gang, og det skal siges, at jeg har jo klippet de her strimler rigeligt lange. Så jeg sætter lige i gang her, hvor den bare kører sig selv. Og nu har jeg så noget at tage fat i her omme bagved. Og så skal jeg lave et stræk, der er ens på for- og bagside. Altså jeg rykker lige så meget bagved, som jeg rykker foran, så stoffet bliver strukket helt ud. Men jeg skal have et flow, der gør, at jeg ikke rykker sådan, at transportøren ikke kan få lov at lave sit arbejde. Så stræk helt ud i stoffet her. Men jeg sørger for hele tiden, at maskinen kan få lov at komme fremad. Og så er det, at jeg får de her herlige sving. Og det kan jo altså lade sig gøre i det her strækstof. Så sådan laver jeg nu rullesømmen på to ærmekanter og får neden på blusen. Så har vi fine rullesømmede kanter, der rigtig slår og flæser. Og nu skal jeg lige lave en rynketråd på mine ærmeflæser. Så jeg har sat maskinen tilbage til min elastiske overlock. Så jeg har to nåle og en gribertråd. Og så sætter jeg fuld differentiale på og fuld stinglængde op på 4. Og så kører jeg nu bare en kantblok her. Og det er simpelthen den, jeg skal bruge at lave rynketråd i. Så den kører jeg hele vejen i flæsens længde. Så har jeg lige kantlokket her, og det, jeg skal rynke i, det er min højre nåletråd. Den går jeg lige ind og fanger, sådan jeg kan få fat i den. Og det er så den, jeg bruger til at rynke flæsen sammen med. Og trækker rynkene herhenad, så jeg får nogle fine rynker. Og så er jeg klar til at gå over for min flæsesyt på, og det gør jeg, vælger at gøre lige på symaskinen. Så sidder jeg her klar ved symaskinen, hvor jeg lige vil have syet flæsen på. Jeg har valgt at stryge fliseline på ærmesiden her på blusen, ude i ærmegabet. Og det er jo fordi, det er et strækstof, og jeg vil nemt kunne komme til at vise stoffet ud i forhold til flæsen. Så nu har jeg styr på det med en tynd, smal kant, sådan en 180'er, H180'er. Og så skal vi så have flæsen sat på her. Og jeg skal lige have fat. Og det er simpelthen lige for at få styr på den her rynk. Jeg syr bare med en almindelig lige ud søm på 2,5 mm stinglængde. Og så friserer jeg de her rynker, så de sådan nogenlunde bliver lige fordelt her. Jeg har jo lavet en ekstra lang strimmel, og jeg går ikke så højt op i, at jeg rammer heroppe. Jeg har ligesom et billede af, hvor ensartet rynkerne ligger her. Og sådan syr jeg så begge flæser på. Sådan der, så sidder flæserne fast ved symaskinen, men den søm vil jeg lige have overlocket. Så jeg kører en overlock her hen over alle rynkerne. Og jeg har lige, det jeg lige sat ned, det var differentialen. Jeg skal jo ikke udnytte denne her kant til at lave rynker af, så det er en almindelig overlock her henover. Så har vi de flotte rynker her, og jeg fik overlocket kanterne sammen. Jeg sprang også lige over på symaskinen og syede en kantstikning for ligesom at holde alle rynkerne inde. Og nu er vi så klar til at lave sidesømmen. Nu skal jeg overlocke sidesømmen, og jeg tager her, hvor jeg har startet med de første 5 cm, vi gjorde i starten. Der sætter jeg lige overlockeren ind, så den lige overlopper, så jeg fanger den søm, jeg var i gang med her.
og nu skal sidesømmen så køre ud i flæsen her. Så nu kommer jeg herop til, hvor flæsen er. Og jeg drejer. Den har jo sådan en lille bitte sving i klipningen her. Og man skal sådan lige have styr på de rynker der, at de bliver, hvor de skal være. Og så kører jeg nu ud til kanten her. Og lige så snart min nåle er ude ved kanten, når jeg er lige her ved min rullesøm, så stopper jeg med nålene oppe, løfter trykfoden, og lige trækker en lille smule baglæns her, så sømmen lige slipper. Og så kan jeg vippe rundt. Sådan. Og så syr jeg et lille stykke tilbage. Vigtigt at sænke trykfoden. Og på den måde får jeg hæftet her ud over kanten. Sådan her. Så altså op rundt i svinget. Ud over flæsen. Stop lige ved rullesømmen, og så vendte jeg og syg tilbage. Og det betyder nu her, at vi har lukket sømmen godt af helt ud i det yderste her. Og det samme gør jeg i den anden side, der syr jeg blot sidesømmen helt nedefra. Det vil sige så, at vi skal hæfte nu i begge ender. Så jeg har den liggende her ret mod ret, og nu starter jeg min overlock den vej ned og vender og køre tilbage. Og det er for at få hæftet ned over den her søm, som jo er færdig med rullesømmen. Så sådan en små 5 cm oppe, sætter jeg overlockeren ind og laver samme procedure her med at køre ud over rullesømmen. Stopper med nålen op og vender. Og tilbage, og får man trukket lidt for hårdt her i stoffet, så kan man lige stramme tråden op her. Lige give dem et bitte nyk, hvis der man har fået rykket for langt ud. Og så kører vi tilbage her op over sidesømmen, og så samme procedure som før op ved flæsen. Så er vi ved at have en t-shirt, der hænger sammen, og der nu er blevet samlet herned i den nederste kant, og herud i flæserne. Og det sidste, vi skal nu, det er at få lavet halskanten. Og der bruger jeg igen overlockeren. Halskanten vil jeg sætte på i enkelt lag. Og jeg kører den ret mod ret rundt. Og jeg har jo mit lille gap her. Og så skal vi simpelthen sy rundt i halskanten. Så halskanten ligger øverst. Og jeg skal passe på ikke at trække min runding ud. Jeg må ikke trække den ud, som den bliver lige. Jeg skal lade rundingen følge den facon, den er klippet. Jeg skal lige have fat, så overlockeren har fat her i stingene. Sådan der. Og så har jeg et let træk. Og det er det, der selvfølgelig er svært at sige, hvad er et let træk. Og det er jo også meget afhængigt af stoffet. Vi kommer med øvelse, men et let træk i strimlen i forhold til blusen. I må endelig ikke strække i halsudskæringen. Jo mere det runder, jo mere strækker man. Så her hen over nakken, hvor det er lige, der er det et meget, meget lille træk. Jeg laver bare et lille enkelt træk, så det ligesom får lov at falde til. Kommer jeg hen til skuldersømmen, og hvor jeg er på vej ind på forstykket, sørger jeg for, at min skuldersøm den vender fremad ind mod forstykket. Kommer jeg rundt ned til forstykket. Og altså de her små bidder, jeg syr, ja, for mig er det nemmest ikke at have enten clips eller nåle i, men det er selvfølgelig op til en selv, hvordan man synes, man bedst syr det. Jeg kan bedst lide at have det i
i hænderne, men jeg har også øvet mig rigtig mange gange, så selvfølgelig må man sætte clips i, og man kan da også sy den her søm på symaskinen. Det, der er rart ved at gøre det på overlockeren, er, at jeg får en fuldstændig ens sømmerumsbredde at arbejde med. Så er jeg ved at komme om til den anden skuldersøm her. Sådan der. Så nu har jeg syet kanten på ret mod ret. Og så vil jeg så bruge den fine effekttråd på symaskinen til at lave den afsluttende søm her på halskanten. Så sidder jeg her ved symaskinen. Og jeg har jo igen lige lavet mig en lille prøve for at se, hvad for et stingtype jeg skal vælge. Vi har så mange forskellige strækstømme på vores symaskine, og nogle virker godt i et stykke stof, og andre i noget andet. Så her er jeg endt ud med, at jeg vil have den, jeg kalder for min fagotsøm her. Det er den, der har sådan en sjov lige ud sting imellem zigzag. Jeg har sat den ned på 4,5 mm, sat bulkitråden op i overtråden, og vigtigt, en topstitchnål i. Topstitch har jo det store øje, og den her tråd fylder godt i nåleøjet, så den er vigtig at bruge. Og så skal jeg simpelthen sy rundt i halskanten, hvor jeg folder rundt om min overloksøm. Den bliver ligesom indikatoren for, hvor bred kanten bliver. Og så lader jeg bare sømmerummet gå glat ned på bagsiden. Jeg har rigeligt strimmel at arbejde med. Sådan her. Og så kører jeg simpelthen hele vejen rundt i halskanten med denne her fine effektsøm. Hele vejen rundt. Så kom jeg rundt i halsudskæringen. Og nu har jeg så for meget stof liggende herinde på strimlen. Og der vil jeg nu klippe til. Og der bruger jeg her min applikationssaks. Den har jo den gode plade her, som ligger ned mod halsudskæringen, så jeg ikke kommer til at klippe ned i mit underliggende stof. Og den klipper jeg så hele vejen rundt, helt ned til sømmen, så den kommer til at ligge pænt glat her på bagsiden. Og så lige for at få styr på det lille gap her i skuldersømmen, så syr jeg lige på symaskinen først. Starter herude i min overlukkede skuldersøm, og så kører jeg ud over halskanten. Og det er lige for at få samling på de to lag. Helt ud til yderste kant. Sådan der. Og så hænger de sammen herud, helt ud yderst. Og nu kan jeg lige overlocke det lille gap her, og så er blusen ved at være færdig. Så kom vi i mål med denne her fine t-shirt. Med en masse gode effekter lavet på overlockeren og med en god hjælp fra symaskinen. Så bare i gang med at få udforsket, hvad dine maskiner de kan. Og nu skal jeg så afslutningsvis til at lege med det her glimmer, så denne her pigebluse kan få et ekstra pif. Rigtig god fornøjelse.